FA Cup er det drejer sig om, og altså som sagt et Stoke-mandskab, der i hjemme tager imod Arsenal. Stoke, som er i rimelig god form, og som man må sige her på hjemmebane har gjort det udmærket, og som er virkelig opsat på at gøre det godt. Her ser vi jo Sol Campbell, som gør et opsigtsvækkende comeback for Arsenal. Helt fremme J. Manuel Thomas, Francis Coquelin på højre bakken, og så Craig Eastman på den centrale midtbane. Meget nye folk, men jeg vil så alligevel sige, det var lidt det samme, da vi så Arsenal sidst i FA Cup'en i 3. runde mod West Ham. Og der må jeg bare optale sig i britisk presse omkring, hvordan man skal angribe Arsenal rent fysisk. Kig på Drogba, når han kommer efter Arsenal, så er der ikke et øje tørt. Nu skal vi lige se, hvad der sker her, fordi nu bliver bolden nemlig tørret af, og Rory Delap skal ind og kaste netop ind i hovedet på de store angribere. Også Robert Huth gået med, store tysker. Her kommer han langt, og scoret! Allerede efter 1 minut og 9 sekunder, så Stoke scoret med Ricardo Fuller, som netop havde været inde og råbe og skrige om, hvordan man skulle gå til det her mandskab. Og altså 1-0 til hjemmeholdet, og den her recept har vi set før. Arsenal, det hold i Premier League, der indkasserer flest mål på dødbolde. Og det er historien, der gentager sig. Da de to hold mødtes i Premier League sidste sæson, var det lige nøjagtigt et mål som det her. Efter Roy Delabs lange indkast, så kommer Ricardo Fuller ind foran Fabianski, som jeg synes, der tøver. Han kan godt gå længere frem og møde den her bold. Og der er fokus på Sol Campbell, det forstår han ikke helt. Han er fuldstændig uskyldig. Men de meget få klubber ikke har en kamp i den kommende uge, midtuge. Ja, de er ikke overbevist lige på den front her. Thomas Sørensen og hans holdkammerater. Fokus på Thomas Sørensen. Fabregas skal sparke. 4-mands mur. Triller den til Denilson. Og det er 1-1. Denilson. Man kan ikke se, om den lige bliver rettet af foran Thomas Sørensen. Men der er et eller andet, der tyder på det. I hvert fald reagerer han overhovedet ikke efter den. Slår ud med armene, og Denilson er på tavlen. 1-1. Og der bliver de taget lidt med bukserne nede, synes jeg. Ja, de er slet ikke opmærksomme på Denilson, der står på kanten af feltet. Tror, at enten vil Fabregas sparke selv, eller også der vil han slå den ind i feltet. Så de er alle sammen langt tilbage. Så sparker Denilson. Jeg tror også, den bliver regnet af. Det får vi at se nu her. Ja, det gør den lige præcis, som da Denilson scorede mod Everton for ganske få uger siden. Og jamen, så kan han jo gøre, hvad han vil. Thomas Sørensen. Hvad sker her? Han står på bolden. Jeg ved ikke, hvad der sker for Fuller. Han står og diskuterer med dommer Atkinson. Han spillet går i gang. Så de har, jeg ved ikke, om de fik bronzemedalje, eller de bare fik æren af at blive nummer 3, men det er de altså blevet. Ja, Sidibe, det er godt. Og Fuller scorer! 2-1 til Stoke. Og det er en glimrende tur, og Sidibe tager Fuller. Han er med på den med det samme. Og de så ikke trætte ud her. Nej, det gjorde de godt. Så ikke slidt ud. Fantastisk løb af Mamadi Sidibe, som ellers ikke har brilleret, når han har haft bolden på fødderne, men i den her situation, det er bare et fremragende mål. Ryster på hovedet, og det er en periode, hvor Arsenal egentlig har fat i den lange ende. Ja, bestemt, og der var heller ikke andre end de to fremme på banen. Det her Sidibe får bolden, så sætter han bare afsted. Og det er en sukkeraflevering. Lige hen over hovedet på Campbell. Og så ved Fuller godt, han skal bare hætte den her modsat målmand Fabianski, så når han aldrig ned til den. Dobbelt målscorer. Ricardo Fuller. Tujai. Det er jo så lidt noget andet, der kommer ind her nu. Etherington. Og så er 3-1-scoring der. Ikke offside. Det er Dean Whitehead, som løber til fjerneste stolpe. Det sker altså lige efter Tujai er kommet på banen.
Det er 2 aldeles fremragende mål, de har lavet i Stoke, og ingen tilfældighed, at den næste sidste fod tilhører Matthew Etherington. Spillede en fantastisk kamp, og så lidt morsomt, at Dean Whitehead, som lige netop er rykket ud på højre kanten, at Delap gik ud. Han kommer altså strygende ind fra højre kanten. Ser ham øverst i billedet, hvor han lige sådan afventer situationen, Dean Whitehead. Så ser han, hvad der sker. Etherington, først og man er offside, Dean Whitehead. Han kan jo være ligeglad med, flugter den sikkert i nettet. Han fik en lidt tøvende start. Han kom fra Sunderland i sommer, men bliver betragtet som en rigtig god og værdifuld spiller fra Stoke i øjeblikket. Sæsonen, der er sådan et resultat, en rigtig god kamp, der kan sætte det hele i gang. Det er en mulighed for Stoke efter den her flotte triumf over Arsenal. Vinder altså 3-1 og er videre i FA Cup'en, der bliver trukket løjet til 5. runde senere i dag. Der er mere FA Cup fodbold hos os. Det er